Hej, hvad hedder du? Ja, vi kunne næsten ikke se. Hej, hvad hedder du? Hej, jeg hedder Johanne. Det var godt, du kom frem, Johanne. Vi kunne ikke se dig bag alle gryderne. Nej. Jeg hedder Johanne Astrid, og jeg elsker at spille trommer. Jeg vil gerne være med i Danmark har talent, fordi jeg synes, det kunne være sjovt, og fordi jeg elsker at optræde med mine trommer. Jeg øver mig hver dag, og når jeg øver mig derhjemme, så går min mor med hundene, og min far han har ørebøffer på. Jeg er rigtig nervøs, men jeg var kun oppe i nat en gang og tisse. Johanne, vi kan simpelthen ikke vente længere. Nu må du om at hive fat i de stikker der. Ja. Giv en stor hånd. Johanne! Hold nu kæft. Det er bare totalt sejt, mand. Johanne, det er det mest dirty spil, jeg nogensinde har hørt på trommer, vil jeg sige. Du ligger så sejt på beatet. Jeg elsker dig højt, og jeg elsker faktisk også dine forældre, for der må simpelthen være meget rummeligt hjemme hos jer. Har du dit eget værelse? Ja, men trommestedet står i stuen. Allerede der, så er det meget rummeligt. Når du sidder der, ikke? Ja. Helt fokuseret. Lille ninja, kommer der bare sådan en stik. Bang! Bang, bang! Altså, jeg var sådan helt... Prøv at høre, din spilleglæde er så tydeligt. Dit sangvalg er perfekt. Og det er bare... Vi mærker det bare så meget. Kæft, hvor er du dejlig, Johanne. Ja. Jeg kan ikke vente. Jeg må af med mit ja. Du får også et ja fra mig. Tak. Du får også et ja fra mig. Tak. Og du får selvfølgelig også et gigantisk ja fra mig. Hej, jeg hedder Johanne Astrid. Jeg er 10 år gammel, og jeg kommer fra Viborg. Jeg har spillet trommer i næsten 4 år nu. Det fedeste ved at spille trommer, det er nok at optræde med dem. Først fik jeg sådan en børnetrommesæt. Hvor er det bare totalt sejt, mand. Og så da vi fandt ud af, at jeg var god til det, og jeg havde talent for det, så fik jeg et ordentligt trommesæt. Jeg elsker dig højt, og jeg elsker faktisk også dine forældre, for der må simpelthen være meget rummeligt hjemme hos jer. Mine forældre, de er meget tålmodige, som Peter Frodin sagde, at det kræver et meget rummeligt rum. Hvis jeg nu er ved at lære en ny rytme, så hvis jeg nu ikke kan den, så kræver det sådan nogle tålmodige forældre, for jeg giver aldrig op. Når jeg bliver stor, så vil jeg gerne blive en professionel trommeslager, der spiller i alle mulige lande og til Roskilde Festival. Jeg håber, dommerne godt kan lide nummeret, og de kommer til at rocke med.
Jamen altså, Johanne Astrid, mine damer og herrer. Ej, men du er så sindssyg. Der fik du da godt nok losset den her aften i gang. Var det sjovt? Mega. Jamen altså... Peter, hvad synes du? Jeg er helt enig, du fik da sparket det her fantastiske show så meget i gang. Altså, jeg sidder og tænker på, det er altid godt at lægge barren rigtig, rigtig højt lige fra starten. Og jeg har også lidt ondt af dem, der skal komme efter dig. Fordi det var dog en fuldstændig fantastisk energi. Du er en ørn på de der trommer. Du har så meget udstråling. Nej, hvor jeg håber, at du går hele vejen. Jeg er skrubtosset med dig. Hold Johanne Astrid, hvis jeg ikke tager meget fejl, så var det mit yndlingsnummer i hele verden, Whole Lotta Love med Led Zeppelin. Og Whole Lotta Love, en hel masse kærlighed. Det er alt, hvad jeg har til dig. En hel masse kærlighed. Tak fordi du er med. Normalt så plejer jeg at skrive en masse notater hernede i min lille sorte bog, og det nåede jeg bare slet ikke. Altså, jeg var bare fuldstændig opslugt af at se på dig og mærke publikum, vende mig om. Folk sidder og headbanger rundt omkring, og men prøv at, du har bare den her glæde for musik, som virkelig kommer ud over scenekanten, selvom du sidder gemt væk. Jeg ved ikke, hvor høj du er, men du er ikke skide høj, vel? Altså bag det her kæmpe trommesæt, og du har bare så meget kærlighed til musik og til trommespil, og det, prøv at, jeg synes, du er så sej. Altså sådan helt vildt sej. Helt vildt sej. Tak skal du have. Det hænger jo ikke rigtig sammen, det vi så, den lille film. Der sidder du med din hund, og så læste du H.C. Andersen. Det tror jeg, det var for din hund. Helt sødt og helt stille. Og jeg vil ved med, at det må have været den lille pige med svovlstikkerne, der blev læst der. For det er nogle giftige pinde, du sidder med, vil jeg sige. Og du slår med sådan Mikkel Kessler-styrke på det. Og så laver du altså nogle figurer, som er sindssygt svære. Og så sang du ovenikøbet med. Ja. Du har sgu hele pakken, du. Det er helt vildt. Det må jeg sige. Det vil jeg også sige. Ja, det er godt. Tak skal I have.